Jens Jemone her, 30 dage foran, så står og naturligvis passer travbanen i Charlottenlund efter bedste evne, og så skal du på langfart i morgen. Jens, en tur til Kalmar. Hvorfor det? Fordi det passede ind i startsekvenserne, og ja, der var ikke nogen i nærheden. Hvis vi starter med den hest, som har gjort det fantastiske Cash Valley, så er det jo bare imponerende 4 sejre på stribe og komme tilbage efter mange skadesproblemer. Havde du egentlig drømt om det her? Ja, det har vi jo drømt om, ikke? Men jeg må sgu indrømme, at det har vi ikke troet på, at han kom tilbage på det niveau, fordi det synes jeg er sjældent, de gør det, men det har så også taget lang tid jo. Jeg husker en hovedbensfraktur, og det er jo selvfølgelig en alvorlig skade, men du siger også, at der har været andre problemer. Ja, han har haft noget skulderskade på samme ben, så det var faktisk det, det startede med, og ja, det har taget, af to omgange har det taget rigtig, rigtig lang tid. Hvornår kunne du ligesom begynde at fornemme, at nu er han ved at være der, som jeg kan huske ham fra et par sæsoner siden? Jamen, jeg har jo kørt stille med ham og sluppet spids i kraft af, at du kommer med en hest uden resultater i Sverige, så får du ikke sådan bare lov at køre spids. Men jeg kunne da godt mærke, at de sidste starter inden hans første sejr her, at han var ved at være der, så jeg tænkte, nu er det ved at være tid, at vi skal svare spidsen. Og så er han jo en helt anden hest, det ved vi jo. Et er ved en et løb og gør det godt, men at tage 4 i streg, kan man sige, i hård konkurrence, det havde måske ikke regnet med, men det viser også bare, hvor god en hest det her egentlig er. Ja, han er rigtig fin jo, og det er jo ikke for sjov, han har vundet alle de sejre der, så han er fin, det må jeg sige. Altså, det har så ikke været så hård konkurrence, et par af dem har de ikke været for gode, men alligevel 4 sejre i Sverige, det er stadigvæk 4 sejre i Sverige. Hvordan tror du opgaven bliver og jeres chance mandag aften i Kalmar? Jeg synes konkurrencen er skærpet lidt, der er et par stykker, som ser lidt spændende ud, så det bliver ikke helt nemt, men vi gør jo forsøget jo, vi har fået et godt startspor, så vi kører derudad. Anna Piv har man hurtigt for start, det ved vi, og det plejer du gerne vil udnytte. Ja, som det er lige nu, så tror jeg, at jeg skal prøve. Ikke? Etteren, som også er hurtig, har jeg taget spids fra før, så det vil næsten være fjollet andet, når nu han er i det humør, og så giver det jo også sig selv, så vil han selv derudad, så er der ingen grund til at sidde og hive hovedet af ham for ikke at køre fremad. Så. Det bliver spændende, og så har du lillebror med også, Cash Wave, 4 starter, en 4. og en 5. plads. Hvor meget kan den her hest egentlig? Jamen, han er meget bedre end det, end resultaterne viser, men han har jo lidt i kraft af, at jeg træner meget alene, og jeg ikke har haft mulighed for at starte ham op her, så når de kommer i 0-klassen i Sverige, der skal de lige lære lidt fra start, for der kører de altså, de venter ikke på nogen derovre, og det har han haft lidt svært ved at have dummet sig et par gange og sådan noget, men det er da en hest, der kan en 17-tid af en art, det er jeg helt sikker på, så han burde være med, hvis han ellers ikke dummer sig ned i volden. Og dermed siger du måske også, at det kan være en luring, hvor Valley selvfølgelig er blandt favoritterne. Er der noget på udstyr og balance, vi skal være opmærksom på i forhold til, hvad du plejer? Nej, de går som de plejer, de to.